Jamen her på Hejsekro, der kan du få din barndåb med en brunch. Du kan også få din barndåb med en frokostbuffet. Der er alle mulige afskygninger inden for fødselsdage, runde fødselsdage. Og vi kan så at sige alle inden for bryllupper, guldbryllup, sølvbryllup og også helt store parbryllup, hvis det skal være. Lokalerne er delt op i 3 lokaler, hvor vi kan have helt ned fra 10 mennesker. Og så kan vi have op til 170 spisende gæster på en gang. Jamen, kroen har 28 værelser, og de kan lave sammen til dobbeltværelser alle sammen, så vi kan tilbyde overnatten til 56, men så kan vi godt lave en opregning. Så rundt 70 mennesker kan sove i forbindelse med festlige arrangementer. Uanset hvilket lokale man vælger, så får man en oplevelse, fordi det er jo lige så meget den udsmykning, som gromutter og gæsterne har sat sammen, der gør, at det bliver en total oplevelse. Om det er et rent tema, eller vi kører et guldbryllup med guldservietter, eller high-tech et konfirmation, så det er jo lige så meget gæsten, der er med til at forme lokalet. Vi har bord og stole, og så sætter vi resten til bagefter efter gæstens smag. Planlægningen foregår ved, at gæsten ringer og siger, at man har en given dato, man gerne vil afholde et arrangement på. Og så får vi det til at passe ind i kalenderen med det forventede antal gæster. Og så kommer man ud til et møde med gromutter og jeg, og så afstemmer vi det lige i deres fest.